Nu er vi startet herind på det her fede spil, som jeg ikke kender endnu, og jeg har min far med. Halløj. Ja, og nu skal vi ind. Continue, cube, og sådan der, og ja, vi har tænkt os at tage den her, fordi den så ret fed ud, den her bane, så den er ret fed, ja. Nu skal jeg bare lige ind. Ja. Ja, hej. Ja. Vi kommer måske ikke til at snakke så meget her, men det er lige meget. Jeg ved godt, hvordan man styrer den her båd fra. Det har jeg fundet ud af. Jeg sejler og kejler. Ja, det er meget. Ikke nu, far. Vi skal først lige have alle mønterne. Men far, prøv lige at stoppe. Far, når du skal sige noget, så skal du lige gøre sådan her til mig, okay? Ja. Vi skal lige finde ud af, hvordan vi gør det. Skal vi ikke bare den her vej? Men det er sådan nogle ting, der vi skal komme igennem. Det ved jeg ikke, vi må prøve at sejle ind i den, så der skal. Jeg tror ikke, vi kan komme igennem her nu. Så jeg prøver lige at køre tilbage. Jeg kan ikke gå ud fra den her. Jeg kan vide, hvad vi skal. Skal vi prøve at gå op bag den her ø? Så hvor vi var før. Jeg tror, vi skal samle alle mønter. Ja. Det tror jeg. Men hvor er de? Der er en mønt derovre. Så tager den med den. Ja, det tror jeg også. Det vi skal redde, hvis vi ser nogen, der står på en ø, så skal vi have prøvet den. Okay. Men kan vi vide, hvordan vi så gør det? Og man skal bare prøve. Ja. Der er en, der vi skal redde. Og så en, der var her. Ja. Godt. Okay, så skal vi nok på hver sin side af ham. Jo. Det tror jeg også. Så vi fanger ham i snoren. Ja, det lyder. Ja, sådan der.
Vi skubber ham. Du tager ham derovre, og så tager jeg ham her. Godt. Hvor mange? Ja, jeg kom til at glemme at gå. Endelig. Det er lidt svært at gå, når du trækker i den hede. Stop der, du skal ud og banke ham, ud og banke ham. Jeg fanger ham. Sådan. Så. Yes, jeg åbner. Ja. Og hvis jeg ikke kan, så jeg godt kan høre min far, så er det fordi jeg sidder med headset på. Ah! Shit. Ej, det skulle vi ikke. Jeg holder dem. Ja, det skal den her op. Ja, bare roligt, det gør jeg da også. Det er bare lige lidt svært at styre. Så er det på den anden side der. Ja, det tror jeg måske også. Det er bare lige lidt svært at styre. Hey! Jamen, det er strømmen, der tager mig, altså. Slap af. Vi bare lige op på den anden side. Helt op. Så! Jeg kommer til at kigge på din figur i stedet for. Det er ikke hele tiden, hvad det løber. Okay, sådan der. En fanger. Bang. Altså, nogle gange så stopper vandet med at løbe. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg godt set. Okay, så vent. Ikke nu. Vent. Enig. Du bare lige har fat i den her ø. Nej. Ja, det stopper. Det er fat i ø. Bliv der. Ja, smart. Så du er over på den anden side. Du er over på den anden side. Ja. Okay, lad os se. Nej, det var et dårligt tidspunkt at komme. Vent, hvordan forsvandt jeg bare? Det er den rigtige figur, ikke? Ja, det gør jeg også. Okay, så vent. Ja, det ved jeg godt. Nej! Den er lidt lang tid her. Ej, det er ikke godt nok, ikke? Okay, nu. Godt. Nej! Jeg har dig, far. Jeg har dig. Du går bare derom, og så bliver... Ja, sådan. Så. Ja, så kommer vi på her. Vi klarede det. Vent! Vi skal hen til mønterne! Ja, altså. Så skal vi fange ham der. Jeg tager lige mønterne. De er ret brugbare. Mønterne er ret brugbare, så kan vi købe tøj. Ligesom dig og din kyllingehat.
var godt nok mig, der købte den, men... Nej. Nå, så må vi bare gå tilbage. Måske. Man ved aldrig. Det er han. Far, kom nu. Du er langsom. Vi skal passe på her, han ikke går ned ad vandet. Ja. Jeg beskytter ham. Stop, pas på det. Køb den i. Vent. Ikke over det. Nej, tilbage. Okay, den der. Tror du ikke går ned? Vent. Ja. Det er bare lige lidt svært at stå stille. Kom her. Så tror du ikke går ned på det? Sådan. Ja, så kommer lige op på siden af ham. Godt. Så. Ja. Okay. Hvis I kunne høre nogen i baggrunden, så var det bare min mor. Altså, hun er højårig. Endelig kan vi gå. Jeg er træt af at sejle. Mand, det var den fod, der sad fast. Nej. Okay. Sådan der. Godt. Hver... Vi spiller på PlayStation, ikke? Og hver af de her joystick, de styrer hvert ben. Så det er lidt svært. Det er derfor, man går så mærkeligt. Du skal røre. Det er lidt. Det skal være... Ja. Kom, sådan, det er ja, vi er forskellige farver, så vi må kun røre den farve, vi er. Nu skal jeg bare flyve. Yay. Skal jeg huske at tage den her. Hov. Og nej. Når der kommer det der challenge, så er det fordi, det er noget svært, vi skal klare. Åh nej, der er en challenge her. Der er en challenge! Kom her, far. Det var den samme som før. Pyre. Challenge. Og det er 2. Nej. Kom. Så der skal vi virkelig... jeg står på igen.
Okay, jeg skal nok hjælpe dig. Det er mig. Mig og så dig. Men det her, det skal vi stadig ikke klare, fordi vi skal også lige over. Kommer du? Kommer du, kyllingemand? Ah! Husk at tage mønterne. Man glider altså ret meget. Okay. Godt. Så kommer du! Nej! Ej. Ja, helt deroppe. Men bror, det var en challenge. Vent. Jeg vendt om. Ja, jeg var vendt om. Nå ja. Jeg tager mønterne. Ja, men min fod sidder fast. Og skal ud og sejle igen. Yay! Åh nej. Vent. Bliv her. Ups! Ja, sådan. Ja. Far, du må godt tale lidt højt, fordi så kan de andre også høre det. Jo. Ups. Ham skal vi ikke have med. Jeg er lidt snottet, men det er helt fint. Nej. Der er tid på, far. Vi kan finde alle mønterne. Altid når man tager en sort, så skal man så spawner der en hel masse sorte, og så gælder det om at finde alle de sorte, før jeg får nogle 9 kroner. Ja. Jeg ved, hvordan man sejler i den her båd langsomt. Jeg ved, hvordan jeg sejler langsomt og hurtigt. Nej! Ja, men... Hvordan? Ja, der. Hvordan filen kan vi få ham der? Det har vi da lige gjort! Far! Men så du ikke, hvor lidt plads der var? Gå her, gå. Ej, gå her! Far, kom nu! Gå ned. Vis, hvad du dur til. Gå ned med vandfaldet. Nå, ja. Skal du stoppe ham? Skal du ned og stoppe ham? Okay. Og på den anden side også stoppe ham der. Nå, ja. Jeg forstår. Godt. Skal du fortsætte med at komme rundt om? Rundt om, okay. Ja, jeg prøver alt, hvad jeg kan. Gå ned igen. Ja!
rundt om. Ja, det var helt over. Der skulle det være den anden vej. Nej, det er fint stand her. Ja, sådan. Så. Det var svært. Ja, det er så. Vi klarede det. Godt. Ja. Det for mig, altså. Nej. Hey, ho, hey, ho. Hvad er det der? Ja. Vi mangler den der. Nu er en stjerne. Ja, en stjerne. Og ja, mange penge. Så skal vi ind og købe noget tøj. Det er det eneste, man kan købe, så det skal vi da også købe. Men for mig. Så vil jeg gå. Og vent. Ja, vi klarede det. Sådan, vi klarer banen. Ja. Vi skal se. Vi skal ikke komme op. Og skal vi. Sådan. Vi klarede det. Vi døde 25 gange. Ja, vi fik begge 2 stjerner. Det tog 21 minutter. Ja. Men det er lige meget. Så. Ja, det er det for den her video.